Hvad skal du have? Men aften og juleaften med har udgangspunkt i hedenske, men vigtige højtider. Solhverv, korteste og længste dag, eller mørkeste og lyseste, måske mere præcist, fordi alle dage er jo 24 timer. Den lyseste er en tradition i Nordeuropa med de lyse nætter, slet ikke som her. Og det går ud på spil, ikke som i gambling, men altså sådan nogle spil, man laver for hinanden. Og det går ud på dans, og det går ud på mad og drikke og bål, for at holde de onde ånder og heksene væk. Sin middag i køberen gumler, der går ungdom til dans på din budsankte hans. Han som følger lammet sig fri over ingen sig tungler, der går ungdom til dans på din budsankte hans. At som følger lammet der frit over ingen sig tumler.